Hej, mig og min ven. Vi laver en YouTube-kanal. Nej, nu dræber den Og vi er nu, og som I kan se, så bliver en eller anden dræbt af en hund. Og nu er den væk, og den anden han er oppe i et mærkeligt tårn. Nej, Og kan vide, hvad de prøver på. Måske prøver de på at dræbe julemanden. Kan vide, hvad de Nej, laver. vi har dræbt julemanden. Ja, de har dræbt Nu er julemanden. det mig, der er julemanden. Nu skal jeg op på toget. Nu kører jeg igen. Han kører en lille bitte rutsjebane, ham der på den første skærm. Nej, den øverste. Ja, den øverste. Og så ham, som vi hørte, det er så min ven. Ja. Og så skal jeg køre i toget. Og så den nederste skærm, det er så min vens far. Og så laver han indbrud i et hus. Og så prøver han at sove i sengen, men det kan han så. Jumper! Sådan er det så. Så nu som I kan se, så er der småkager på den nederste skærm. Og så prøver han at dræbe en nisse. En nisse. Grim nissen har. Og hvad det Er vi så nødt til at prøve den? Ja, så ruller jeg så man aldrig ikke så er? Der er en video af bilen, der kører. Se, kom. Tag bilen og kør med den. Jeg kan ikke. Hallo, video, stand der. Nej, det skal være den samme. Det ruller jeg. Nu er det ligeglad. Der er nogle videoer, bare en hel time. Se. Og nu kan alle ude på YouTube høre dig tale græsk.